Dejligt at være til gudstjeneste her. Skærm pønskirke. Skønt lovsang og et dejligt ord også til nadveren. Tænker at intet kan skille os fra Guds kærlighed. Og når Peter han nævner det her med, at der er ikke noget, der kan afholde os fra at komme til Jesus, så tænker jeg, at det er sandt. Hvis vi virkelig vil komme til ham, vi vil møde ham, så er han klar. Og i forhold til lovsang, den sidste sang her, en meget sød sang, men en ting, som jeg nok tænker, at vi ikke er, det er i hvert fald tækker ind foran Gud. Fordi at vi er blevet børn af Gud. Og jeg kom sådan til at tænke på, var det i går, i forgårs, hvor en af nabobørnene var på besøg hjemme ved Jonathan. Og Jonathan han havde arrangeret, at de skulle komme over. Så skyndte han, de kunne ikke komme lige med det samme. Så siger han, må de gerne få en is, når de kommer? Så siger Jonathan, har du sagt, de kunne få en is, hvis de kommer over og lege med dig? Jamen det havde han da godt nok sige. Det går altså ikke, Jonathan. Det er fordi, hvis vi så siger nej, det er jo ikke, så ser det ikke så godt ud, vel? Men altså, vi kan godt aftale, I må få en is den her gang, men anden gang, så skal det altså ikke være på den her måde her. Og så kommer de så, og så får de så en raketis, og så knægten her, som er på besøg, han siger, wow, så en is her har jeg også set over i Little, og jeg har pladet min far, men han sagde nej. Og et eller andet sted, så tænker jeg, at vi må hellere plage vores far, end at vi må tække. Og faktisk så siger han, at vi skal være skamløst udholdende og insisterende. Jeg elsker den oversættelse. At vi uden skam og fuld insisterende kan komme til vores far. Uanset hvad vi har bedrevet. Er det ikke fantastisk? Uanset hvor meget spinat vi har jogget i. Så lad os hellere være dem, som vil plage vores far i himlen for noget, end at være tækkere. Det er vi ikke. Vi er børn af Gud. Og det var slet ikke for at sige noget dårligt. Jeg var virkelig glad for lovsangen. Jeg føler også, at det går ind i det, som jeg har oplevet, at Helligånden har mindet mig om. Far i himlen her, jeg takker dig for den her formiddag her. Tak her, at vi allerede har kunne få lov til at lytte til dit ord og blive opmuntret af det her. Og i lovsangen her, at blive mindet om, hvem du er. Og hvem vi er i dig her, at vi er dine børn her, og at vi er blevet sat fri her, og at vi tilhører dig i Jesu navn her. Tak, at vi altid kan komme til dig her, fuldt ud, som vi er her i Jesu navn. Tak, at du velsigner også ordet her, som du har lagt mig på hjertet her. Helligånd, kom og giv dit liv her, jeg beder dig. Og vil du lade alt det, som ikke giver liv her, lad det falde til jorden i Jesu navn her. Amen. Min overskrift, den hedder Kilden i dig. Og jeg vil egentlig tage udgangspunkt i egentlig det samme skriftsted, som sidst jeg havde fornøjelsen af, og fik lov til at forkynde her. Men bare med en lidt anden indgangsvinkel. Og vi skal tale om det her liv, som vi har i os, når vi tror på Jesus. Og jeg vil gerne læse fra Johannes kapitel 4, fra vers 7 til vers 26. Nu skal jeg se, om jeg kan styre sådan et headset her på briller her. Det er helt nyt, så jeg må lige have tålmodighed med mig. Kort tid efter kom en samaritansk kvinde. Jeg skal lige sige, at det er fra Johannes evangelie kapitel 4, fra vers 7. Kort tid efter kom en samaritansk kvinde for at hente vand. Jesus sagde til hende, vær venlig at give mig noget at drikke. Han var alene, for hans disciple var gået ind til byen for at købe mad. Kvinden blev overrasket over, at en jøde henvendte sig til hende, for jøderne plejer ikke at ville have noget at gøre med samaritanere. Hvordan kan det være, at du som er jøde beder mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke, spurgte hun. Jesus svarede, hvis du vidste, hvad Gud kan give dig, og hvis du forstod, hvem jeg er, så var det dig, der ville bede mig om noget at drikke. Og så vil jeg give dig det levende vand. Du har ingen spænd, og brønden her er meget dyb. Hvordan vil du så skaffe det levende vand? Du er vel ikke større end vores stamfar Jakob, som gav os denne brønd. Kan du give mig vand, der er bedre end både end det Jakob selv og hans familie og hans kvæg har drukket af? Jesus svarede,
Drikker man af det her almindelige vand, bliver man tørstig igen. Men drikker man af det vand, jeg giver, vil man aldrig mere tørste. Det vand, jeg giver, bliver som en kilde, der vælder frem med evigt liv. Åh, giv mig noget af det vand, udbrød kvinden. Tænk, hvis man aldrig skulle tørste og være nødt til at gå helt her ud efter vand. Gå hjem og hent din mand, sagde Jesus. Jeg har ikke nogen mand, svarede kvinden. Det har du ret i, for du har 5 mænd, og ham du nu bor sammen med, er du ikke gift med. Da sagde du noget sandt. Herre, udbrød kvinden, du må være en profet. Kan du så forklare mig, hvorfor I jøder påstår, at det kun er i templet i Jerusalem, man kan tilbede Gud? Vi har jo fra gammel tid tilbedt Gud på det her bjerg. Jesus svarede, tro mig, den tid kommer, hvor det ikke længere er væsentligt, hvor man tilbeder Gud. Her eller i Jerusalem. I samaritanere tilbeder det, som I ikke kender, men vi tilbeder det, vi kender. For frelsen udgår fra jøderne. Men der kommer en tid, ja, den er allerede kommet, hvor de sande tilbedere skal tilbede faderen i ånd og sandhed. Det er den slags tilbedere, faderen søger. Gud er ånd, og de, der tilbeder ham, skal tilbede i ånd og sandhed. Kvinden sagde, jeg ved, at Messias skal komme engang, og når han kommer, vil han forklare os alt. Da sagde Jesus til hende, han står her og taler med dig. Nu vil jeg bare lige sådan prøve at gå igennem teksten her. Og I kan måske tænke, at starten her måske ikke lige så væsentlig i forhold til tingene her, men jeg synes alligevel, at jeg havde en oplevelse af, at det skulle med. Helt til at starte med, så henvender Jesus sig til en samaritansk kvinde, og sådan historisk set, så er det ikke noget, som var så velanset. Faktisk så, jøderne, de regnede dem faktisk ikke rigtig for noget, og i og med, at hun også var kvinde, så det gjorde det slet ikke bedre. Så det, at han hele tiden vil henvende sig til hende, det bliver hun selvfølgelig overrasket over. Men hun har jo også været lidt fordomsfuld, fordi hun har jo godt været klar over jødernes generelle holdning til hendes slags og hende som kvinde, og et eller andet sted så elsker jeg hendes attitude lidt, der hvor hun sådan ligesom agerer lidt fordomsfuldt over for Jesus. Og Jesus, han ligesom, det reagerer han ikke sådan så meget på. Men han kommer med et modsvar og tilbud, som man godt kan respondere lidt hårdt på, også fordi hun ligesom kan se, at Jesus han umiddelbart ikke har det rette udstyr til at hente vand. Så hun sådan, man kan næsten se hende for sig sådan ligesom sige, hvad, du har da ikke nogen spand, kammerat. Hvordan er det med, du hældt vand her? Prøv nu lige at komme lidt ind i kampen. Og helt ærligt, skulle du have noget vand, som ikke altså, er bedre end det vand, som jeg kan trække op her? Det har både vores forfædre og alt muligt drukket af i generationer. Og det der er gået meget godt. Og måske er det heller ikke så underligt for os en gang imellem at forstå, hvorfor at mennesker, som vi præsenterer evangeliet for, hvorfor de en gang imellem tænker, jamen, hvad er det, du står og siger? Hvorfor er det, at det, du kommer med, det er så meget bedre, end det, jeg nødvendigvis har i forvejen? Hvorfor skulle jeg tro på en Jesus, som er usynlig, hvis han i det hele taget findes? På en måde kan man jo godt forstå mennesker, at de kan have det på den måde der, men det skal jo ikke holde os tilbage for alligevel at gøre det, fordi at Helligånden er med og kan overbevise. Og det her, tror jeg også, Helligånden gør. I det her tilfælde, så begynder Jesus at blive lidt mere præcis. Han begynder ligesom at snakke om, hvad det er for noget vand, han taler om. Det er ikke noget helt almindeligt vand, han taler om. Det er ikke sådan noget, du bare lige drikker fra hanen af, eller noget, du trækker op af en brønd. Det er noget, som når du tager imod det her, så bliver det et kildevæld i dig. Det er noget, som vælder frem med evigt liv. The Amplified, den siger sådan her, at det, der kommer til at blive plantet i dig, det kommer til at tilfredsstille din tørst efter Gud. Det er noget, som konstant flyder, eller som der også står sådan her, det bobler inde i ham eller hende. Og jeg ved ikke, hvad I tænker. Altså vand, der bobler, det er som regel, så er det enten meget varmt, eller også så overvejer man, hvor rent det nødvendigvis er. Men det er selvfølgelig taget i den betydning, at hvad kan man sige, at det vil frembringe en glæde. Og så kan det jo nok være, at hun et eller andet sted bliver interesseret, fordi at
det her det er jo lidt anderledes, men alligevel så forstår hun det ikke helt, fordi hun tænker stadigvæk på, at det kunne være smart ikke at skrue en hær ud efter vand og slæve det her frem og tilbage. Og der er jo stadigvæk nogle samfund i verden, hvor man laver hundredvis af liter vand hjem, og måske går rigtig langt for at have frisk drikkevand. Så man kan jo godt forstå, at hun tænker lidt på den her måde her. Som sagt, så er hun blevet interesseret, men hun ved stadigvæk ikke helt, hvad det er, Jesus han taler om, og hun ved heller ikke, hvem han er. Men så bliver Jesus, han bliver måske det, man kan kalde lidt mere sådan direkte. Nogen vil man skal da kalde ham sådan lidt for personlig og provokerende. Han gør hende opmærksom på, at han kender til hende, og han kender også til ting om hende. Og det kunne man jo godt have tænkt, det havde provokeret hende, så hun skyndte sig væk. Og nogen de mener også, hvad ud af hvad jeg kan læse mig frem til, at hendes respons på det her, hvor hun ligesom siger, kan du så forklare mig, Jesus, hvorfor at man, at profeterne ligesom siger, at man, når du nu er profet, hvordan kan du så forklare mig, hvorfor at vi er nødt til at skal til templet i Jerusalem for at tilbede? Vi har jo gjort det her i mange år. Og igen den her fantastiske attitude, synes jeg. Og nogle de tænker, at det er jo for, at hun gerne vil snakke udenom hendes egen situation. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg ser det på samme måde, men anstændighed, så er det i hvert fald et vigtigt spørgsmål, hun stiller, i forhold til at få en forståelse af, hvad er det, Jesus vil give hende. Fordi at Jesus han tilbyder hende det evige liv. Og nu at folk de har den her idé om, at det kun kan foregå i Jerusalem, så er det jo det, som Jesus han repræsenterer for hende her, at det bliver en tid, hvor det ikke længere er et spørgsmål om, at du er på det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt, men at der hele tiden kan få lov til at flyde en kilde fra dit indre. At du hele tiden når som helst kan tilbede din Gud og din far i himlen. En ting, som Jesus han beskriver her, det står sådan her til sidst her i det her afsnit her, kapitel 4, vers 24. Står sådan her i The Amplified. Jeg kan lige tage den på den danske først her. Der står, Gud er ånd, og de, der tilbeder ham, skal tilbede i ånd og sandhed. Jeg skal faktisk læse fra vers 23 af. Undskyld mig. Nu heller lige. Men der kommer en tid, ja, den er allerede kommet, hvor de sande tilbedere skal tilbede faderen i ånd og sandhed. Det er den slags tilbedere, faderen søger. Gud er ånd, og de, der tilbeder ham, skal tilbede i ånd og sandhed. Og The Amplified, den siger det her med, at det skal være fra hjertet, det skal være fra hans inderste af, at den her tilbedelse skal foregå. Og det inderste, det har du jo altid med dig. Så det er jo rimelig praktisk. At Guds ånd, altså selve kilden til livet, og alligevel usynlig for menneskeheden, det er det, som vi skal tilbede. Og så er det jo så hendes sidste respons her, siger det her med, at jeg kender til Messias, jeg kender til en, som skal komme, som er Jesus. Når han kommer, så skal han forklare os det alle sammen. Og så elsker jeg det sidste, som Jesus han siger her. Han står her og taler med dig. Der er fire spørgsmål, som jeg godt kunne tænke mig, eller som jeg har stillet mig selv i den her sammenhæng, som jeg også tillader mig at stille jer. Det første er, ved du, at du har en kilde i dig? Ved du, at den er vigtig? Har du tjekket for nylig, at den virker? Og det var jo utroligt. Og den sidste her, ved du, at den kan flyde hvor som helst og når som helst? Jeg ved ikke, om det er noget, vi tænker over sådan i vores hverdag. Er det noget, som vi ligesom er klar over, at den her kilde, den er hos os, når vi tror på Jesus?
at vi hele tiden har det her, altså har mulighed for fællesskab med vores far i himlen, og hele tiden kan trække liv derfra. Og man kan sige, især når livet er svært, kan det virke nødvendigt, men jeg tænker også ellers, er vi klar over det her med, at der kun er et konstant kildevalg, som stadig og konstant flyder og som bobler. Det burde det i hvert fald gøre, hvis det virker optimalt, vil jeg sige. Og så er det her spørgsmål her, ved du, at kilden her er vigtig? Jeg vil gerne læse to skriftord her. Og det første, det er fra Johannes Evangeliet kapitel 6, fra vers 27, eller vers 27 og vers 35. Så sådan her, arbejd ikke for den mad, som forgår. Jeg tror simpelthen, jeg er nødt til lige at tage den. Jeg har godt nok printet det ud her, men jeg tager den lige her. Johannes Evangeliet kapitel 6, vers 27, først her. Arbejd ikke for den mad, som forgår, men for den mad, som varer ved og giver evigt liv. Det liv, som faderen, Gud selv, har givet menneskesønnen fuldmagt til at give jer. Og så vers 35 her. Jesus svarede, jeg er det brød, der giver liv. Ingen af dem, der kommer til mig, vil nogensinde sulte, og den, der tror på mig, vil aldrig mere tørste. Og så vil jeg gerne læse Johannes evangelie kapitel 7, vers 37-39. På den sidste og største højtidsdag under løvhyttefesten trådte Jesus frem og råbte, de, der tørster, kan komme til mig for at få noget at drikke. Skriften siger, at vand skal strømme frem over det tørre land. Sådan bliver det for dem, der kommer til tro på mig. Fra deres indre skal det livgivende vand strømme frem. I nogle oversættelser står det ud fra deres mave. Og jeg har skrevet sådan her ved siden af, at når vi tager imod Jesus, så planter Gud livet i os. Og det er vigtigt, at vi ligesom bliver klar over den her kilde, der strømmer i os. Fordi hvad kan man sige, hvis ikke at vi trækker af den kilde, som Gud han har givet os, så er det som der står her, at vi skal, altså hvad kan man sige, det som vi skal søge, det er faderen. Og vi har en tendens til at vil søge det, som Gud han har i sine hænder, han kan give os. Men det vi har allermest brug for, det er at søge hans ansigt, det er at søge hans hjerte. Og jeg har sådan kommet til at tænke på det her med, at når vi søger ind til kilden der, som er i os, det er jo ikke noget, vi sådan fysisk kan se. Som vi læste tidligere, så er han, hvad kan man sige, Guds ånd er jo usynlig for os, men alligevel så ved vi, at det er kilden til liv. At det er det, som vi søger frem for, hvad kan man sige, vi længes efter at få lov til at se Helligåndens nådegaver, hvad kan man sige, udgydt iblandt. Så det er der jo i sig selv ikke noget forkert i. Eller vi må få lov til at se, at mennesker bliver sat i gældfrihed og sådan noget. Men det her liv, som vi har med Jesus, det er mere dyrebart, det her fællesskab, end det er at søge de gaver, som Gud han kan give os på den måde. Ikke at det ikke er en gave, det her. Vi skal ikke søge det, som kommer udefra, men vi skal søge det, som allerede er lagt i os. Og det synes jeg et eller andet sted er fantastisk, at det ligger så tæt på det, som Gud han har for os, at det er lige der, alle steder, hvor vi har brug for det. Og så spørgsmålet her, har du tjekket for nylig, om den virker? Når Jesus han siger sådan her, at vi aldrig skal tørste, så er det jo ikke et udtryk for, at vi bare skal læne os tilbage og så bare sige ja tak til alt, hvad der kommer ind i vores liv. At vi skal være fuldstændig ukritiske med, hvad vi både fylder os med og hvad der ellers er. Jeg tænker også, at hvis vi ikke er opmærksomme, så kan omstændigheder måske også være med til at stoppe kilden.
I Gamle Testamente så kan man læse om, hvordan at man simpelthen praktiserede det her med at kaste sten på marker, eller kaste sten og jord i brønde for simpelthen at stoppe dem til. Og det var simpelthen for at ødelægge muligheden for, at folk de kunne få både mad og de kunne få vand. Altså det var chikane på høj plan. Og faktisk så var det simpelthen det var en del af krigslist. Hvis man læser lidt i Gamle Testamente, så kan man se, at også israelitterne gjorde det på den måde. Fæld alle frugttræerne og kast sten på markerne, så der ikke der kan gro nogen ting, og fylde brøndene op. Og faktisk så oplevede Isak det, også i Gamle Testamente, at de brønde, som hans far havde gravet op, de var blevet fyldt op, så ikke de kunne trække vand af det. Men han var jo nødt til at skulle have noget vand, fordi at han var jo blevet en rig mand. Men jeg vil lige prøve at læse her fra 1. Mosebog, kapitel 26, fra vers 20 til 22. Og det er i forbindelse med, hvor Isak, han har simpelthen brug for at finde et sted, hvor han kan være med, med alle sine dyr og med sine slaver. Dengang så var det et udtryk for noget godt. I dag der er det ikke noget godt, men sådan er det. Så han havde brug for et sted, hvor han kunne være, men da han kommer hen til et sted, så står der sådan her i 1. Mosebog, kapitel 26, for vers 20. Men de lokale kvæghyrder skændtes med Isaks hyrder. Og det var efter, de havde gravet en gammel brønd op, en som havde tilhørt hans far, Abraham, eller som han havde gravet op. Og så kom de til at skændes, altså Isaks hyrder og de lokale kvæghyrder. De siger sådan her, det vand tilhører os, sagde de. Isak kaldte kilden Esek, som betyder strid, på grund af den strid, som var opstået med dem, som opstod om dem. Om den, jeg læser forfra. Men de lokale kvæghyrder skændtes med Isaks hyrder. Det vand tilhører os, sagde de. Isak kaldte kilden Esek, altså strid, på grund af den strid, som opstod om den. Isak satte sine folk til at grave en ny brønd et andet sted. Da de lokale hyrder også gjorde krav på den, kaldte han den for Sitna, som betyder fjendskab. Så flyttede han den også væk derfra og lod grave en ny brønd et nyt sted. Og da de ikke skændte som den, kaldte han den for Rehobots alburum. For som han sagde, endelig har Herren givet os plads, så vi kan brede os i landet. Hvis ikke der ligesom er gang i den kilde, som er inde i os, hvad er den så stoppet til af? Hvad forhindrer, at den kan flyde frit? Jeg tænker, at nogle gange det kan være værd, og nogle gange kan det være, fordi vi ikke er opmærksom på, at den er der. Tænker jeg. Men andre gange, så kan det være fyldt op af alt muligt andet. For Isak, så var det jo alt at gøre, når at få en brønd, som kunne give rigeligt med vand, fordi at, som sagt, så var han blevet en rig mand. Han havde masser af kvæg og får og geder, og der var mange folk i hans husstand. Så der var mange, der skulle have noget. Han havde ikke råd til, at hver gang han skulle hen og øse vand op, at han så skulle tænke på en strid. Han havde ikke råd til, at han skulle bøvle med sådan noget. Han havde heller ikke råd til at overveje, om det ville betyde krig. Fordi at han brugte den her specifikke brønd, og fordi at det på en eller anden måde opbyggede et fjendskab. Han havde brug for et sted, hvor han kunne få lov til at bare være, hvor han kunne få lov til at koncentrere sig om at brede sig i landet, drive hans forretning, om at holde en fest, hvis han havde lyst til det. Han kunne koncentrere sig om at være forældre, at være chef, eller hvad du ellers foretager dig. Det var, havde han brug for, uden at han skulle tænke på, om han kunne have en vand i fred. Og det tænker jeg, at det er vigtigt for os, at vi ligesom er opmærksom på også, hvad er det, vi måske også har fyldt vores liv med. Om der er noget, vi skal have gjort op med. Er der noget, vi ligesom skal have lagt væk? Jeg tænker, en god måde, at vi kan opleve kilden springe igen, det er, som vi har sagt så mange gange før, det her med at bruge tid i ordet.
Og i bønnen, det her med, at vi også bruger tid på at være stille, og vi lytter, bytter dårlige valg ud med gode. Det ved vi nok alle sammen selv, hvis vi har nogle dårlige vaner. Men jeg tænker, i stedet for at fokusere på ligesom at lægge den dårlige vane væk, så lad os fokusere på at tage den nye vane ind i stedet for. For jeg tænker, det så er det lettere at skylle den dårlige ud. Og når jeg siger det her med, at vi skal i forhold til det her med ord og bønden og sådan noget, så lad det være noget, som stille og roligt vokser frem inden i os. Og også sætter os nogle realistiske mål fra starten af. Fordi jeg ved ikke, om I alle sammen kender det her med, at nu vender jeg mig til Gud, og nu skal den bare her. Jeg sætter mig for at læse minimum en time hver dag og en halv time på min knæ. Og så ved vi, at hvis vi er heldige, så kører den i 14 dage, så er det rigtig godt. En uge måske lidt mere realistisk, og hvis vi skal allermest ærligt, så er det 3 dage. Ikke også? At vi måske starter et andet sted, hvor vi får den her oplevelse af, at det er, hvad kan man sige, det er noget, som til stadighed giver os noget friskhed. Og så derfra oplever, hvordan at den her kilde, den giver os liv, og den giver os lyst til at søge ham. Og det er jo det, som Guds ord taler om, at når vi søger ham, så får vi lov til at opleve det her med, at vi får endnu mere lyst til at søge ham. Som vi snakkede om her før, det kan godt være, at der er nogle ting, som vi er nødt til at gøre op med. Det kan være ting eller personer, som vi er nødt til at tilgive. Jeg tænker, det er sådan en ret vigtig ting. En rigtig vigtig ting. Det er ikke noget, som jeg kom så meget ekstra ind på. Om ikke andet, så tænker jeg også, måske tænker du ikke lige så meget over nu, at der er nogle ting, som, eller nogle personer, som du er nødt til at tilgive. Men jeg er ret sikker på, at vi skal nok få lov til at opleve mennesker, som vi kommer til at møde igen, hvor vi kan mærke, at der er det godt at være forberedt på at tilgive de mennesker, som vi kommer til at møde. Så er det sidste spørgsmål her, som jeg stillede mig selv. Ved du, at den vil flyde hvor som helst og når som helst? Kvinden har stillet det her spørgsmål i forhold til, kan du forklare mig, hvorfor at det er, at vi skal tage til Jerusalem i templet for at tilbede. Hvorfor er det kun der, hvor Jesus han siger, at der kommer en dag, hvor det ikke betyder noget, men at du kan tilbede i ånd og sandhed? Og jeg kan rigtig godt lide det sidste her, som kvinden hun siger, og Jesu respons, hvor Jesus han siger, så, eller kvinden hun siger sådan her, jeg ved, at Messias skal komme, og når han kommer, så vil han forklare os alt. Og et eller andet sted, så er det jo den forsikring, vi også kan tage til os, at uanset hvad der møder os, så vil Jesus, han vil altid være klar på at forklare os det. Og ved hvad det allermest fantastiske det er? Det er, at han kommer ikke først om et lille stykke tid. Det er, som Jesus han siger her, jeg står her og taler med dig. Og jeg tror på, at hvis vi kan tage det til os, så kan vi i langt højere grad opleve det her med, at kilden den springer. For ikke så langt tilbage, så gik vi igennem Salme 23 i forhold til med, at når du går igennem dødsskyggens dal. Og jeg tænker, det er også der, vi kan få lov til at trække af både glædens kilder og hvad kan man sige, Guds kilde til liv. Den kilde, som han har til os. Det er alle steder. Og jeg tænker, nogle gange, når der, hvor vi befinder os, det er ikke nødvendigvis fordi, at vi er i en dårlig situation. Vi kan bare være i en tid, hvor, hvad kan man sige, som vi er nødt til at skære igennem. For eksempel med Isak her, som er nødt til at gå ud og grave nogle brønde op. Altså nogen, jeg elsker selv hårdt arbejde, men når jeg så har en fornemmelse af, at det er for spild, så kan jeg godt blive sådan lidt mopset og tænke, så er det også bare lige meget. Men der tænkte Isak lidt anderledes, tænkte, men ved du, det kan ikke hjælpe noget. Vi er stadigvæk nødt til at have brug for det her vand. Men hvis jeg skal trække vand, og så hver gang være i strid med et eller andet sted, det er simpelthen ikke holdbart. Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at finde et nyt sted. Og tredje gang, så oplevede han, at her kunne han få lov til at have sin brønd i fred, og opleve det her med, at han i fred kunne få lov til at trække af de her kilder her.
Så vid, at der er en kilde i dig, som du kan få lov til at trække af hele tiden. Og vær også klar over, at den er vigtig for dig. Det er det, som er afgørende for det liv, som du har sammen med Jesus. Og jeg tænker også både for dit kald og for alt det hele. Så, og hvis vi har nogle spørgsmål, så lad os da bare have en attitude som kvinden her, og så gå til Jesus og sige det, som det er. Og jeg tænker, han vil nok give os svar på det. Så jeg håber, at det vil opmuntre dig, at Gud han har plantet en kilde i dig, i det øjeblik, at du har sagt ja til ham. Og den er altid tilgængelig for dig, for at du kan få lov til at hente levende vand. Far i himlen her, jeg takker dig, fordi at du aldrig er langt væk her. Og tak fordi, at du siger, at intet kan skille os for dig her, på grund af din kærlighed her. Og det er uanset, hvad det er her. Og tak fordi, at du i også har plantet den her kilde her, som vi altid kan få lov til at trække frisk og levende vand fra her, som giver os liv ind i enhver situation her. Der, hvor livet er allerhårdest, at vi alligevel kan få lov til at opleve her og glædes ved dig her. Aldrig at mangle her fællesskabet med dig, eller et ord for dig. At vi må opleve det, at vi hverken skal tørste eller sulte her. Takker dig her, fordi at vi får den kilde her, må få lov at mærke her, at troen også springer frem her. Troen på her, dit ord her, som er rigt på løfter her for os her, til både helbredelse og til fremgang af menneskers frelse her, i Jesu navn her. Her, hjælp os her at tage imod det ord her, i Jesu navn her. Takker du velsigner her, enhver her, som er her. Og enhver, som lytter med. Tak, Herre, at du giver læget om til dem også, Herre, at vi nu kan lægge alt over til dig. Tak, at også at dem, som tænker, at den kilde har jeg ikke i mig, Herre, at de må få lov til også at mærke, at når de søger dig, Herre, så er du der, Herre, og klar til at tage imod dem, Herre, og du giver dig selv ind i dem også, Herre, i Jesu navn, Herre. Det pris er der for her. Tak her for en ny tid her, hvor vi må opleve her, at uanset hvad livet bringer her, at vi må mærke her din glæde og din fred her, fylde vores indre her i Jesu navn her. Amen.